Så er klokken blevet 8, og det er blevet tid til at høre et foredrag fra Odense Bys Museer, et online foredrag. Så velkommen til. Jeg hedder Christine Haase, og jeg er arkeolog på museet. Og med mig, der har jeg min kollega Maria. Maria, vil du sige hej også? Hej, og jeg sidder her og tager imod spørgsmål, og jeg håber virkelig, I har lyst til at stille en masse gode spørgsmål, så skal jeg nok formidle dem videre til Christine. Tak for det, Maria. Og før vi går videre med foredraget om Albani Kirke, jagten på den forsvundne kirke, så vil jeg lige vise, hvordan man kan stille de her spørgsmål. Op i det ene hjørne af jeres skærmbillede, der er der sådan en lille taleboble-ikon, og når man trykker på det, så kan man se de spørgsmål, der kommer ind, og så vil Maria publicere dem hen ad vejen, og så tager vi nogle små pauser undervejs, hvor vi kan se, hvad vi lige skal rundt om en gang til, eller hvis I har nogle andre ting, I gerne vil vide. Men lad os bare kaste os ud i det. Det, I ser her, det er det ældste kort, eller den ældste gengivelse, vi har over Odense. Det er et kort fra 1593. Og på det, der kan vi faktisk se Albani Kirke, som ellers forsvandt ved reformationen, altså ved middelalderens slutning. Den er i hjørnet. Jeg skal lige prøve at finde mit pegeværktøj her. Sådan der. Den er her nede. Det, I kan se ved siden af, det er Sankt Knuds Kirke, altså Domkirken, som står i dag. Og her, der er der en bygning, og ovenover den, der står der, at det er Albani Kirke, som nu er faldet sammen af elle. Så det vil sige, at kortet viser faktisk noget, der ikke eksisterer. Albani Kirke var ikke den eneste kirke, der forsvandt ved reformationen. Der var andre kirker, klostre eller kapeller, der også forsvandt, og som vi egentlig har mest kendskab til igennem skriftlige kilder og kort, som det vi lige så. Det, I kan se på det her kort, det er nogle af de forsvundne kirker og klostre. Og det er dem, der har bogstaver fra A til G, og dem, der har tal fra 1 til 3, det er dem, vi stadigvæk kender. Der er jo også kommet nye kirker til i løbet af de sidste 500 år, og det her det er en af dem. Og den hedder også Sankt Albani Kirke, og det kan jo godt lede til noget forvirring, fordi den gamle hedder Sankt Albani Kirke også. Men det her, det er den katolske kirke, som blev indviet i 1908. Så det skal man ikke lade sig forvirre af, så vi gør lige sådan her. For det eneste, den nye Sankt Albani Kirke og den gamle Sankt Albani Kirke har til fælles, det er, at de begge to er viet til Sankt Alban, som var helgen. Og faktisk så er han en engelsk helgen, det man kalder en proto-martyr. Og det betyder bare, at han er en af de første helgener. Og han blev helgen i det 4. århundrede efter Kristi fødsel, og det er det, I kan se ske her på billedet. En bødel, der hugger hovedet af Sankt Alban, og i det samme øjeblik, så falder hans øjne ud. Så galt gik det ham, men Alban blev altså blev helgen. Og det betyder også, at der har været et relikvie, og et relikvie, det er jo en stum knogle fra den her helgen, som har været i kirken. Sådan et relikvie, det kunne man have i et relikvie gemme, og det er det, man kan se på det her billede. Og vi ved fra dronning Christines hofregnskaber, som er fra omkring år 1500, starten af 1500-tallet, at hun giver penge til Sankt Albans arm. Og det kunne jo være en rest af relikviet fra Sankt Alban og fra Sankt Albani Kirke. Men vi har ikke noget bevaret af de relikvier, der var i Sankt Albani Kirke. Men Sankt Albans skelet, der siger man, at det faktisk blev bragt til Odense under et plyndringstogt. Og en kilde siger, at det var allerede i 800-tallet, men en anden siger, at det var Knud den Hellige selv, altså som i 1000-tallet, bragte Albans knogler til Odense og til kirken.
Men så skete der faktisk det, at en snedig engelsk munk, han kom til Odense, og så fik han smuglet skelettet med sig tilbage til England, til hvor det hørte til. Men hvilken en af de to historier, der er korrekt, det er et godt spørgsmål, fordi at der kan også have været en idé i at knytte Knud til Sankt Alban. Fordi at Knud, han bliver jo martyr også, og det skal vi høre mere om lidt senere. Og hvis man kan knytte ham til den første martyr i England, så er det ligesom noget særligt. Men det vender vi tilbage til. Fordi Sankt Alban, eller Sankt Albani Kirke, den blev så revet ned med reformationen, altså 1536. Først forsvinder koret i 1542, og så resten af kirken og tårnet i 1548. Det gør den blandt andet, fordi der skal laves en plads, hvor kongen han kan lade sig hylde. Og det er det, I kan se her på billedet, lenshyldningen i 1580, hvor kongen han bliver hyldet som retmæssig konge. Senere så er det også en festplads. Man kan se her fejringen i 1848, afslutningen på krigen, hvor der er parade. Man kan jo genkende Sankt Knuds Kirke. Og så er det jo også en torveplads. Det her, det er et billede fra 1890, hvor man altså mødes og handler. I kan se alle de små træboder, der har ligget på pladsen der. Og det her billede, det er taget hen imod Odense adelige jomfrukloster. Og man kan se, at det er taget før 1908, fordi den katolske kirke ikke er der endnu. Så det forandrer gadebilledet meget der omkring 1908. Det, der sker med torvet, det er også, at der bliver bygget langs med torvet. Og det kan man se på det her kort fra 1883, og vi kan lige zoome ind en gang her. Og se, hvordan, nu prøver jeg lige med mit pegeværktøj igen, man kan se, hvordan bygningerne her sniger sig ind på torvet. Det er altså i det her hjørne, at Sankt Albani Kirke lå oprindeligt, og så bliver der bygget bygninger oveni. Faktisk så er det her ikke hele historien, fordi indtil 1830'erne, der lå der faktisk også en bygning her, og jeg prøvede at tegne det ind på et moderne kort. Det kan man se her. Vi har Sankt Knuds Kirke her. Og så lå der faktisk en bygning her. Det lyder lidt vildt, altså at den lå så tæt op og ned af Sankt Knuds Kirke, men det gjorde den altså. Og så blev den revet ned i 1835 for at give lidt mere plads og luft omkring kirkegården. Den blev også kaldt Bromsgård på det tidspunkt, da den blev revet ned. Så alle de her forandringer, anlæggelsen af torvet og hyldepladsen og bygningerne, det forvansker jo det her minde om kirken, og det var svært for folk i 1800-tallet, og det er det også for os i dag, at forestille sig, at der engang har ligget en kirke og en stor kirkegård på det der sted. Men interessen for Albani Kirke, den forsvandt aldrig helt, og det hænger jo meget sammen med Knud den Hellige, altså kongen der i 1000-tallets slutning. Og den her interesse, den blussede gevaldigt op i 1800-tallet. Og det gjorde den, fordi at man jo blev voldsomt historieinteresseret i hele den nationalromantiske bølge, der var i 1800-tallet. Og med den, der blussede interessen for Knud og Albani Kirke op igen. Og så var der jo også helgenskrinene, som stadigvæk står i Sankt Knuds Kirke i Domkirken nede i krypten. Faktisk så blev de pakket væk med reformationen. Så blev de muret ind i kirkens mure. Og så er de blevet genfundet af forskellige omgange, og det er det årstal, I kan se her. I toppen, 1582 og 1694 og så videre. Det er de år, hvor skrinen er blevet genfundet for efterfølgende at blive pakket væk igen. Men i 1833, der blev de altså genfundet for sidste gang, kan man sige. Og de her, den her akvarel, I kan se på billedet, det er en registrering af det, man i dag kalder skrålåsskrinet.
Ja, og det der er en lidt spøjs detalje ved det, det er her på den ene side, der kan I se, at der ligesom er et hul. Og faktisk så opstod der jo så en teori om, at det var det hul, som Sankt Albans knogler var blevet sneget ud af. Altså, man diskuterede meget, hvis knogler der var. Der er jo to skrin. Der er et skrin, hvor Knud den Hellige ligger, og så er der et andet skrin, og det her skrin. Og hvem er det så, der ligger i det? Og det har man diskuteret, om det var Benedikt, Knuds bror, eller om det var Sankt Alban. Og det er først i begyndelsen af 1900-tallet, hvor man får en grundig gennemgang og oversættelse af de skriftlige kilder, at man bliver enige om, at det er Benedikt, altså Knuds brors knogler, der ligger der. Og det er også det, der er enighed om nu. Ja, men hvor Knud blev myrdet, det var så ikke lokaliseret her i 1833. Også fordi der var opstået noget forvirring om, hvilken kirke der menes, når man sagde Albanikirke. Fordi nogle kilder omtaler domkirken som viet til Maria, så Jomfru Maria, Sankt Knud og Alban. Det vil sige, at det kunne jo godt være Albanikirke, domkirken, altså en kirke, der havde ligget der tidligere. Mens andre kilder beskriver det anderledes. Og grunden til, at der er så mange skriftlige kilder, det er, fordi Knud senere blev helgenkåret. Og med den helgenkåring, der følger en beskrivelse af hans liv og især hans død. Så derfor har vi et ret righoldigt skriftligt kildemateriale, som man også kalder for Odense-litteraturen. Så det er ligesom der, man er her i 1800-tallet. Det er jo et nationalhistorisk monument af stor væsentlighed. Og Knud, han blev dræbt i år 1086. Det er det, I kan se her. Også et resultat af den her nationalromantiske vækkelse. Christian Bentzons maleri fra 1843, der viser momentet, inden Knud bliver dræbt foran alteret i Albanikirke. Og det var som sagt i år 1086. Så der i slutningen af 1800-tallet, der nærmer vi os altså 800-året for drabet på Knud. Men det kan være, jeg lige skal høre dig ad, Maria, om der er nogen, der allerede nu har nogle spørgsmål. Nej, indtil videre så har det været helt klart og helt tydeligt. Men I skal i hvert fald ikke holde jer tilbage, hvis I sidder og brænder ind med noget. Nej, fordi så kan vi gå videre med den næste del af historien. Og det er, hvordan man det kommer til at handle om, hvordan man så endelig lokaliserer Sankt Albanikirke. Dengang, der foregik meget af formidlingen og diskussionen om sådan nogle ting her, det foregik i aviserne. Og her er Svendborg Amtstidende fra 1886, fra den 10. februar. Og i den, der skriver en meddeler, at der er fundet mur ved Albanitorv. Det er det, I kan se ind i en rød firkant her. At der er fundet mur ved Albanitorv, og at det kunne være resterne af Albanikirke, fordi det passer med det kort, I så til start med Bragner Hugenbergs prospekt. Og det er altså en meddeler, som skriver det, og han refererer også til noget, han har skrevet i BT, altså i Berlingske Tidende, inden. Og den meddeler, det kunne godt være ham her. Det er H. Rasmussen, som var skolebestyrer og meget historieinteresseret. Det her maleri, det er fra 1863. Faktisk så er han enormt flittig med at indsamle vidnesbyrd om Odenses ældste historie og skrive det ned. En af de ting, han har indsamlet, det er den her blyplade. Det er faktisk en runeamulet, som han har fået, da man gravede syd for Albanitorv i haverne der. Var der nogle af arbejdsmændene, der stødte på den her sammenfoldede blyplade, og den tog H.
Rasmussen sig så af. Og han afrapporterede sine fund og sine tanker om det gamle Odense i Fyns Stiftstidende. Så der kan man sådan regelmæssigt læse om hans nyeste erfaringer. Men som jeg nævnte, så var han skolebestyrer. Han var sådan set ikke det, man kunne kalde professionel. Han var ikke hverken historiker eller arkeolog, men en ildsjæl. Og det er sådan set også sådan, det er, med, da museet i Odense grundlægges. Det billede, I kan se her, det er Lotze, som er apoteker Lotze, som var med til at grundlægge museet. Og det så ikke sådan ud, som det gør her på billedet til at starte med. Men i 1885, det blev grundlagt i 1860, og så i 1885, der fik man en egentlig bygning. Man var ikke super beskeden, så det hed ikke Odense Bys Museer til at starte med, eller Fyns Stiftsmuseum, det hed Nordisk Museum, intet mindre end det. Men selvom der var en masse lokale ildsjæle, også folk, der indsamlede historier og vidnesbyrd fra rundt omkring i byen, så hørte udgravninger under Nationalmuseet, fordi det er først op i 1900-tallet, at vi får professionelle arkeologer i Odense. Og en af dem, det var ham, I kan se på billedet her, i en ung version. Han blev desværre ikke så gammel, men han hed Henry Petersen. Og det, I kan se her, det er sådan set hans reaktion på den notits, der er i Svendborg Amtsavis, eller Berlingske Tidende er det jo nok. Han har læst den der den 9. februar. Så han skriver et stykke her, der hedder Sankt Albani Kirke og Sankt Knuds Kirke i Odense, hvor han gør rede for forholdet mellem de to kirker, og hvor han forklarer, at Sankt Albani Kirke ikke ligger under Sankt Knuds Kirke, men at man skal finde den på torvet i stedet for. Og han tager udgangspunkt i Brauner Hugenbergs prospekt og i andre historikere før ham, som også foreslår, at det er på torvet, man skal lede. Og med de her nye efterretninger om fundet af murværk, som man også nævner i artiklen her, så mener Petersen, at det vil være oplagt at lede på torvet. Og en af grundene til, at det overhovedet kommer op her, det er, fordi det er i 1886, så vi altså nærmer os 800-året for Knud den Helliges død. Faktisk så leder det her til en lille uoverensstemmelse mellem den såkaldte meddeler, altså det, jeg tror, H. Rasmussen og Henry Petersen, hvor H. Rasmussen lige korrekser Henry Petersen lidt, men det vil han ikke finde sig i, så de har lige sådan en lille disput kørende i avisen. Noget, der måske minder lidt om kommentarsporet på Facebook eller noget lignende i dag. Det foregår bare over flere uger, så det gik noget langsommere. Dengang, om man tiltalte også hinanden en lille smule anderledes med deres ærede Odense-korrespondent og den slags. Men der er ingen tvivl om, at Petersen bestemt ikke bryder sig om at blive rettet på. Men uanset hvad, så går Henry Petersen i gang med undersøgelser, og han graver her. Det, I kan se her umiddelbart syd for stjernen, det er et lille stræde, der hedder Klokkedybet, som også forsvandt med de her bygninger senere. Men han lægger altså en lille udgravning lige herud for Albanitorv nummer 3, som hedder den her bygning. Den hedder også Industripalæet, for jer, der kender lidt til Odenses historie. Det er faktisk en stor succes med den udgravning. Her kan I se en oversigtstegning. Jeg beklager billedkvaliteten. Det er mig, der har taget et billede fra arkivet på Nationalmuseet og vendt det på hovedet, så nord vender opad og syd nedad. Men han har også lavet en mere detaljeret tegning, det I kan se her. Det er altså det, han finder. Og detaljetegningen kan I se her. Hvor han altså finder stenfundamenter her. Og noget stenfundament med noget teglmur ovenpå. Og det er simpelthen teglkirken, resterne af Albani Kirke, som han finder. Og det betyder, at han har fundet den kirke, som kommer til i 1100-tallet. Men vi ved fra den krønike, der bliver skrevet om Knud den Hellige, at det er en trækirke.
han bliver dræbt i. Og det er jo også en kirke fra 1000-årene, fordi det er 1086, han bliver dræbt. Og i 1086, der bruger man slet ikke teglsten i dansk byggeri. Den er ikke opfundet endnu. Så den kirke, Henry Petersen har fundet her, det er altså ikke den kirke, hvor Knud bliver dræbt i, men efterfølgeren. Og lige for overskuelighedens skyld her, så er det altså den del herhen, som Henry Petersen finder. Og vi vender tilbage til, hvordan resten af kirken ligesom dukker op her. Men det er den del herhen, han finder. Se, nu går der faktisk en rum tid, før der sker noget igen. Og jeg kan jo lige spørge Marie, om vores snak om spørgsmål har affødt nogle spørgsmål. Ja, der er faktisk kommet et spørgsmål, men jeg tænker faktisk, at det er et spørgsmål, som vil være rigtig godt at tage til den opsamlende diskussion, spørgerunde. Ja. Så jeg tillader mig at sige, at jeg synes, vi skal gemme det til senere. Det gør vi. Det er godt. Jamen, så fortsætter vi. Vi iler videre. Nå, men vi skal faktisk helt frem til midten af 1900-tallet, før der sker noget igen. Og det, der sker nu, det er en lille smule brutalt. Så for lige, at vi lige kan samle os lidt mod til at komme ind i en god stemning, der har jeg lige hele. Vi kan hvile øjnene på, for jeg skal advare om stærke billeder i det næste. Det her, det er anlæggelsen af en parkeringskælder, et parkeringsanlæg under Albanitorv, som man sætter i værk i 1955. Og i 1955, der har man fået en masse moderne udstyr. Man har blandt andet fået en gravemaskine, som kan fjerne en masse jord på meget kort tid. Før der foregik alt anlægsarbejde jo med en skovl, men altså nu har man fået sig en gravemaskine. Og jeg kan lige vise jer herover, der hvor der står krogen i krogen, kan man lige ane. Det er her foran, at Henry Petersen har lavet sine udgravninger, hvor han jo altså fokuseret på kirken, men hele området omkring kirken, det vidste man jo godt, havde været kirkegård indtil reformationen, indtil kirken forsvandt. Det var jo ren arkeologisk massakre, skulle jeg til at kalde det. Og faktisk så vagte det også noget genklang i samtiden, i hvert fald hos en cirka 10-årig Claus de Lorange, som jo er opvokset i Odense. Og i hans illustrerede Danmarks historie for folket, der har faktisk gengivet situationen med den her moderne gravemaskine. Og nu er mit fynske ikke særlig skarpt, så jeg skal spare jer for at læse højt af teksten her. Men hvis man kan, så kan man se, at Claus de Lorange, han har gengivet på sådan lidt fynske, hvad det er, der sker. At man gravede igennem Albani kirkegård og skeletterne af middelalderens mennesker myldrede frem, og der endda var en mand, som kravlede ned og tog et lårben med hjem. Så det var ikke en begivenhed, der gik ubemærket hen i Odense, slet ikke. Og faktisk så vagte det også meget stor harme hos museumsdirektøren på det her tidspunkt, Svend Larsen. Fordi det, der skete, var, at museet blev kontaktet cirka 8 dage, før det her store arbejde gik i gang. Man havde ellers en aftale om, at der skulle samarbejdes omkring undersøgelser forud for store arbejder, men man havde altså ikke noget lovhjemmel til det på det her tidspunkt. Det kommer først i 1969, først derfra, at arkeologerne kan standse et anlægsarbejde. Så det var alt sammen baseret på tillid og samarbejde, og det mener Svend Larsen altså ikke, der er, så han skriver, at harmdirrende brev, både på grund af den her sag, men også bare sådan generelt på den måde, han synes, man behandler byen på. Og jeg har lige highlightet et par steder i det her brev, hvor han skriver, at tilværelsen består nu ikke udelukkende af parkeringspladser og automobiltrafik. Og det vil komme til at ligne en krigsramt tysk by. Og det er hvidkiklede robotter, som ham bekendt aldrig har fået spådomsevner. Så han er virkelig, virkelig vred og meget imod den udvikling, som byen gennemgår. Og man kan sige, at han på en eller anden måde var forud for sin tid i forhold til, hvad det er, vi forsøger at bevare og sætte pris på i dag, og hvad det er, vi mener er med til at skabe en by, vi befinder os godt i.
Men der var ikke så meget at gøre ved det. Museet kunne overvåge arbejdet, og det er det, vi kan se på det næste billede her, hvor Erling Albrechtsen, som var inspektør ved museet og arkeolog, og så Svend Larsen, de besigtiger arbejdet. Så man kunne iagttage arbejdet, og så fik man også lov til at lave nogle små undersøgelseshuller, hvor man kunne gå lidt grundigere til værks. Men det betød, at man fokuserede på teglstensbegravelserne, altså begravelser, hvor selve graven var rammet ind af teglsten. Og Albrechtsen har sammenfattet resultaterne her, men det lykkedes i første omgang at fastlægge kirkegårdens udbredelse her. Og så har han tegnet Henry Petersens jagttagelser ind her, og så kan man se de her teglindrammede grave, som man også dokumenterede, plus nogle brønde og noget bebyggelse nord for kirkegården. Og der er en fin artikel, det er en af dem, som Maria har lagt link ind til i chatten fra 1956, hvor han beskriver fundene, og hvor man også kan se de her fotos af de der teglsatte grave. Men ud fra det område, der blev fjernet, vil jeg kalde det for udgravet, det er så meget sagt, der må vi bare gætte på, at der er forsvundet rigtig, rigtig mange begravelser og vidnesbyrd, også om områdets liv efter reformationen. Så det kan man jo kun begræde, men sådan er det. Fra 1956 så går der en rum tid, før der igen er aktivitet i området. Faktisk skal vi helt frem til 1980, hvor Odense faktisk fik sin besætbevægelse, fordi man skulle rive industripalæet væk, som altså var den bygning, der lå på den sydlige del af torvet. Man skulle rive den ned. I 1980, der er der altså lidt mere styr på lovgivningen omkring arkeologi, så nu har arkeologerne ret til at undersøge området før byggeri eller i forbindelse med sådan et nedrivningsarbejde som det her. Og trods protesterne, så skred arbejdet altså frem, og industripalæet blev revet ned. Og en af undersøgelserne, der fandt man det her fundament, det I kan se, det er sådan nogle marksten, der er lagt, så det danner en fundamentsgrøft. Og det betyder, at nu havde man endnu en del af teglkirken, og det er det, I kan se her, det var det billede, I lige så. Så efterhånden kunne man ligesom stykke sammen, og der fulgte også nogle udgravninger efter der i 82-83, hvor man fandt Henry Petersens udgravning igen, og flere fundamentsten her. Og i 98 fandt man et lille hjørne herover, og i 2015 fandt man nogle sten her også. Så man efterhånden kan sådan nogenlunde rekonstruere den kirke, der bliver opført i løbet af 1100-tallet på det, der senere bliver Albanisov, altså den 1100-tallets albanikirke. Men ikke nok med det, så ved udgravningerne i 83, der finder man rent faktisk også sporene af en trækirke, som altså ligger under teglkirken her. Og jeg skal beklage billedkvaliteten, men jeg har ikke lige det her, det er taget fra den bog, der hedder Albani Kirke og Torv. Vi har en masse billeder i arkivet, men de skal scannes og alt muligt, og det har jeg ikke haft tid til at gøre. Men her, der kan man simpelthen se stolpehullerne fra en trækirke. Så der har så stået nogle store stolper her, og imellem dem er der resterne af en væggrøft, som faktisk viser sig at være ældre end de her stolpehuller. Så der har faktisk ikke bare ligget én kirke, én trækirke på stedet. Der har ligget hele to. Og når man sammenstykker de her informationer, som observationer, som arkeologerne gjorde, så kommer det til at se sådan her ud. Og en sjov detalje er, at der i 83, så tog man faktisk nogle aftryk af de profil jordvægge, man havde. Og det ene aftryk, det har vi stadigvæk udstillet på museet, og det andet, det er inde i Danske Bank. Det står hernede i deres foredragssal. Der kan man se det, hvis man kommer derned. Men som I kan se, så er der
to kirker, som man så har rekonstrueret ud fra de spor. Så den inderste her, den lille kirke, den har man meget lidt efter. Man har faktisk kun det der væggrøftforløb her og hernede. Mens at kirke nummer to, den har man lidt mere på. Man har bare både nogle vægstolper her, og så har man en indre stolperække her. Man regner simpelthen med, at det har været det, man kalder en træskibet kirke. Altså hvor der har været en stolperække, en søjlerække herinde i kirken, så den ligesom er delt i tre sektioner. Ligesom domkirken er det i dag, bare i noget mindre målestok. Og i et af stolpehullerne, det hernede, så vidt jeg husker, der fandt man en mønt fra 1000-tallet, en Svend Estridsen-mønt. Så det er med til at placere kirken i 1000-tallet, at den i hvert fald har været i funktion i 1000-tallet. Men om det er den ene kirke, den første kirke her, eller om det er den anden kirke her, som Knud blev dræbt i, det ved vi desværre stadigvæk ikke præcist. Den første kirke, den brændte, det kan man se, at der er nogle brandlag i kirken. Og så har man opført den anden, og det er slet ikke ualmindeligt, at de her trækirker, de brænder. Den yngste kirke her, den er omkring 28 meter lang og 11 meter bred. Og det var altså lidt af et mirakel, at man fandt den her kirke, fordi hvis vi kigger på det her kort, det I kan se her, I skal lige lade forvirre den her, men det er Sankt Knuds kirke. Den lille linje her, det er kirkegårdens maksimale udbredelse, kan man sige her i den tidlige, altså i 1000-tallet. Og de lyserøde felter her, det er arbejdet med parkeringskælderen, som fjernede det her område. Og det lyserøde felt hernede, det er arbejdet med at opføre Industripalæet. Industripalæet blev opført i 1890, og det er cirka, hvad det har fjernet. Så når man lægger grundplanen af trækirke nummer 2 nedover der, så kan man se, at det er rent held, at der overhovedet er noget bevaret. Men det er også okay at være heldig. Efter udgravningerne der i 1980'erne, så lavede man en rekonstruktion, en lille model af, hvordan kirken kunne have set ud. Sådan her var forslaget, altså en trækirke med et lille kor her forrest og så skibet her bag til. Jeg synes, det er en meget beskeden kirke på en eller anden måde, man har bygget. Et eller andet sted, så forestiller jeg mig måske noget mere i retning af den her. Det er en rekonstruktion af Hørning Stavkirke, som står ved Moesgaard Museum. Og hvis man tænker på de norske stavkirker, som kan være meget spektakulære, så virker den første rekonstruktion lidt beskeden. Men vi har jo ikke andet at gå ud fra end stolpehullerne. Så hvilken version der kommer 1000-tallets trækirke nærmest, det skal jeg ikke kunne sige i virkeligheden. Men undersøgelserne sluttede faktisk ikke der i 1980'erne, selvom man kunne tænke, at der ikke var meget tilbage at undersøge. Fordi i 2015, der var der i forbindelse med det, det store byggeprojekt, der er ved at blive afsluttet i Odense nu, der skulle der også flyttes nogle forskellige rør og ledninger i jorden. Og der var vi med, altså det er jo sådan, at kirketomten er fredet, så man må sådan set ikke grave i den uden tilladelse, men hvis man skal ned og flytte nogle rør og noget, så skal museet være med. Så vi var med og kigge. Og der dukkede der faktisk noget uventet op. Altså, I kan se rørføringen heroppe i det ene hjørne. Der dukkede simpelthen en stenkiste op. Og i den kiste, der lå der en mand begravet. Det har vi kunne konstatere ved senere antropologiske undersøgelser. Og den her type begravelse, den er noget helt særligt. Det er ikke mange af dem, vi finder. Og med sig i graven, der havde han også noget helt særligt. Det I kan se her under hans hofteskål, det er det her lille nadversæt. Og sådan et nadversæt, det er ikke hvem som helst, der får det med sig i graven. Det er en kirkelig person, der er begravet her. Ellers havde han ikke nadversættet. Og når man kigger på gravens placering, det viser jeg lige om lidt, så befinder den sig
inde i kirken. Og det er heller ikke sådan, at alle bliver begravet inde i kirkerne på det her tidspunkt. Det sker først senere i middelalderen, at man begynder at begrave almindelige mennesker, om man så må sige, inde i kirken. På det her tidspunkt er der altså kun konger og bisper og den slags, der kan få lov at blive begravet inde i kirkerne. Og når man kigger på det her nadversæt, han har med, så er der altså god grund til at tro, at det er en biskop, der er begravet inde i kirken. Og det betyder, at Albani Kirke på det her tidspunkt er en domkirke. Og vi har fået dateret ham, der ligger her. Og det er en C14-datering, altså en kulstof 14-datering, og de er ret brede. Så vi kan ikke komme det nærmere, end at han formentlig er begravet der i løbet af 1000-tallet. Men det leder os faktisk til det, der også er kendt som Odenses dåbsattest, som er en skriftlig kilde fra et brev fra kejser Otto af Tyskland, Tysk Rige, som stadfester bispernes privilegier. Og det gør han i år 988. Og i det, der nævner han kirker, som er bygget til Guds ære i Slesvig, Ribe, Aarhus og Odense. Og man har diskuteret, hvad det er for en kirke, for det må være en domkirke, der er nævnt her. Så hvad kan det være for en kirke? Og nu er vores bedste bud faktisk, at det er den kirke, vi har her, altså Albani Kirke, som er den, der er omtalt i det her privilegiebrev. Vi kan ikke flytte dateringen af Albani Kirke ned i 900-tallet endnu, selvom vi gerne vil, men vi kommer utroligt tæt på. Men det kan altså ikke udelukkes, at der også er andre kirker, som vi bare ikke har kendskab til endnu i Odense på det her tidspunkt. Men lige for at vise jer placeringen af stenkisten, den ligger her. Og det er ikke jer, der ser dobbelt, det er mig, der har flyttet lidt på grundplanen af den her trækirke, den yngste trækirke. Fordi man kunne måske også foreslå, at den skal rykkes lidt mod vest. Fordi så kommer bispen her til at ligge lige mellem overgangen mellem skibet og koret. En meget prominent placering. Men det kan vi altså ikke afgøre med sikkerhed. Det andet, I kan se herover, det er faktisk en lignende begravelse, som vi har efterretninger om, blev fundet i 1917. Den har vi altså ikke noget bevaret af, men den har også været der. Så to fornemme begravelser, formentlig tusindtals begravelser, begge to inde i kirken. Og kirkens og kirkegårdens placering i byen, den har prøvet at markere her. Altså, det er den første trækirke, I ser her. Som altså ligger her. På det her tidspunkt er der jo ikke nogen domkirke, altså Sankt Knuds domkirke, for det er Albani, der er domkirken. Men hvis vi forestiller os, at vi er omkring år 1000 her, så ligger der altså en lille trækirke her, omgivet af en forholdsvis stor, i hvert fald for det tidspunkt, kirkegård. Og så har vi vidnesbyrd om bebyggelse herhenne ved Vestergade og Mageløs. Ved Klaregade med Engeløs, på Klingenberg og så videre, der har vi samtidig bebyggelse. Og lige hernede, syd for åen, det her det er åen, det forløb I kan se her, der ligger Nonnebakken. Og Nonnebakken er jo altså samtidig med den her første kirke. Der, man må antage, at der har været et lille overlap mellem de to, selvom Nonnebakken jo har en kort funktionstid. Så man har formentlig kunne kigge fra kirken over til Nonnebakken og omvendt. Der har jeg lavet sådan en fin rekonstruktionstegning, som jeg har manipuleret en lille smule med. Men hvor I kan se, der skal vi nok omkring år 1050, hvor Nonnebakken er lidt forladt hernede, kan I se. Og hvor trækirken ligger heroppe i en fin lille bebyggelse, der er altså uden til på det tidspunkt. Når vi så kommer op i slutningen af 1000-tallet, så begynder man at bygge på Sankt Knuds Kirke. Og det kan I se her, det er Sune Elskærs fine tegning, hvor vi har Albani Kirke herover, og så har vi Sankt Knuds Kirke, man er begyndt at opføre. Og grunden til, at vi ved, at den er under opførelse i slutningen af 1000-tallet, nærmere bestemt 1095, det er fordi en af de her beskrivelser af Knud den Helliges død og liv, der bliver det beskrevet, at knoglerne bliver gravet op fra Albani Kirke, hvor Knud simpelthen blev begravet. Der bliver knoglerne gravet op, og så bliver de overført til en stenkiste i krypten på den kirke, der er ved at blive opført.
Så de, og det er faktisk også det, vi kan se på det næste billede her. Her ser vi, hvor det er en sidealtertavle fra Næstved, Sankt Peters Kirke i Næstved, hvor man kan se Knud blive dræbt her. Og så kan man se, hvordan knoglerne bliver skrinlagt. Det er det, der sker i år 1100, hvor Knud altså endelig bliver helgenkåret. Bliver skrinlagt og stillet på højalteret. Og de to kirker, de ligger så her side om side. De ligger faktisk meget, meget tæt. Det her, det er den første kirke, der bliver opført, Frådstenskirken, som I så på Sune Elskærs rekonstruktion. Så bliver der bygget et kloster syd for, eller tilknyttet et kloster. Og det her, det er kirkegårdens begrænsning her. Og herover er Sankt Albani Kirkegård og Sankt Albani Kirke. Men det her med at lægge to kirker op og ned af hinanden, der sådan gnider skuldre, det er slet ikke ukendt andre steder fra. I middelalderen, der ligger kirkerne tæt. Og et af de steder, hvor de ligger tæt, det er i Winchester i England. Og grunden til, at jeg lige nævner den, det er fordi, at det er faktisk Knud den Stores gravkirke. Og ikke bare Knud den Store, altså ham, der var konge i Danmark i starten af 1000-tallet, også var konge over England. Det er ikke bare Knud, der ligger der. Det er også hans hustru Emma og deres søn Hardeknud og nevøen Bjørn. Og det er muligt, at Knud den Hellige han selv har været forbi og set de to kirker her ligge, eller nogen andre har. Og at man opfører de to kirker i Odense så tæt, eller opfører den nye kirke i Odense så tæt på den gamle, fordi at man ved, at det her mønster, det er et godt og afprøvet mønster, som også andre store mænd har gjort før. Inden vi skal videre til at snakke om kirkegården, Maria, så vil jeg spørge dig, om der er kommet nogle spørgsmål, vi skal tage. Ja, det er der faktisk nu. Ja. Der er kommet tre spørgsmål, og det ene, det tænker jeg også, vi lige gemmer til den afsluttende diskussion, men vi har to, jeg lige synes, vi skal tage her. Ja. Og det første, det er fra Michael, som spørger, hvor stor regner man med, at de to trækirker har været? Ja, altså, der er jo ikke særlig mange spor efter den første kirke, så der formoder man, at den har været cirka 7 meter bred, men hvor lang den har været, det vil være rent gætværk. Den anden trækirke, der har vi lidt mere at gå efter, og der er budet, at den er cirka 11,5 meter bred og 28 meter lang. Men i virkeligheden, så har vi heller ikke, især ikke den vestlige afslutning på den kirke, så den kan godt have været større. Men det er en fornuftig størrelse trækirke på det her tidspunkt. Og med den første kirke, der kan man også gisne om, altså den lille kirke der, om den måske er startet som privat kirke for kongen, fordi at vi ved fra kilderne igen, at kongen har en kongsgård. I Odense, og at der ikke er langt mellem kongsgården og kirken, fordi det er igen beskrevet her i hans helgenlegende, hvordan han flygter fra kongsgården og ind i kirken lige kort før sin død. Så de to ting har ligget tæt sammen, og det kunne være, at den første kirke, den første lille kirke, har været kongens privat. Ja. Ja, men så har vi Henning, der spørger, hvornår bliver kirkernes øst-vest orientering normalt? De to trækirkers orientering, de virker sådan lidt tilfældige. Ja, altså det er nok det, man må betegne som øst-vest orientering af kirkerne, selvom det måske ikke virker super overbevisende. Men det er mere, altså trækirkerne i Odense bliver jo ikke anlagt ude på en bar mark, kan man sige. Så det, der nok også lidt styrer deres orientering, det er formentlig, fordi vi ved det ikke med sikkerhed, men at der er en eller anden form for infrastruktur, altså der er et gadenet, som kirkerne forholder sig til og simpelthen ligger parallelt med. Så det her med øst-vest-orienteringen, det er sådan en tommelfingerregel og et pejlemærke, men der sker ikke noget ved, at de ligger en lille smule drejet.
Så jeg tror, at grunden til, at de ligger lidt skævt orienteret, det er, fordi de faktisk bliver en lille smule styret af en gade, der er der i forvejen. Eller nogle matrikelgrænser, der er der i forvejen. Ja, Christine, der er faktisk lige kommet et lille ekstra spørgsmål her, ja, som jeg lige synes, vi skal tage med det samme. Endelig. Det er Ditte, der spørger, hvordan kan man så præcist afgrænse kirkegårdenes grænser? Ja, og det kommer vi til nu. Så hvis der ikke er flere spørgsmål, Maria, så kan jeg jo bare fortsætte. Ja, så synes jeg bare, du skal fortsætte, og så har vi nogen, vi lige gemmer til sidste, ja, sidste seance. Ja, fordi det er nemlig et rigtig godt spørgsmål. Og det er noget af det, jeg blandt andet har arbejdet med. Fordi som I nok kan høre, så har der jo været udgravninger siden 1886, har man lavet udgravninger i området. Nogle store, nogle små, og nogle, hvor man jo desperat har forsøgt at registrere, hvad man kunne, og så andre, hvor man har haft chance for at gå metodisk til værks. Men det betyder, at vi har alle de her små brudstykker, som vi godt kunne tænke os at sætte sammen, og det er det, jeg har brugt det sidste års tid på, faktisk at forsøge at få et overblik over. Det, I kan se her igen med de lyserøde felter, det er de steder, hvor der er lavet udgravninger i området. Og det, man så skal fæste sig ved her, det er jo, at der er jo også en masse områder, hvor vi faktisk ikke ved, hvad der har ligget. Så kirken ligger sådan cirka her midt i billedet. Og så er der kirkegård rundt om. Så det, man, det er det, man har at gå ud fra. Så det er jo brudstykker. Så dem har jeg kigget nærmere på. Og før jeg kommer mere ind på det med kirkegårdens afgrænsning, så vil jeg bare lige sige, at hvis vi tæller alle begravelserne sammen, der er i området, så har vi op imod 900 registrerede begravelser fra middelalderen. Og vi ved jo, at efter reformationen holder man op med at begrave. Det er muligt, der faktisk er nogle enkelte begravelser, der kommer til efter, for vi har nogle med en lidt spøjs placering. Ellers er det stort set middelalderen, hvor kirkegården er i funktion. Et af de store områder, der er blevet udgravet, det var her i 2016, hvor vi gravede her. Så det er utrolig veldokumenteret, og det er de også heroppe, og det er 1998. Også det forløb her er også nyere, men ellers er de andre, de er gamle, og det her, det er faktisk for undersøgelser af domkirken, så de er ikke så relevante for kirkegården i virkeligheden. Lige for at nævne det, så har jeg prøvet at sortere begravelserne her på køn og eller alder. Og de røde prikker, I kan se, det er kvinder, de blå prikker er mænd, de grønne prikker er begravelser, hvor man ikke har kunne bestemme kønnet, og ikke så meget, fordi man ikke kan se det på knoglerne, men mere fordi, at der er mange begravelser oven hinanden, hvilket betyder, at nogen kun har underbenene bevaret, for eksempel. Og det herinde, der er der kun lavet en, der har man kun skelnet mellem voksne og børn. Så derfor er der ingen kvinder og mænd begravet herinde, og det er jo ikke rigtigt. Men det, man kan se her, det er, at der faktisk ikke er nogen kønsopdeling på kirkegården. Det er der ellers sådan nogen, der hævder, at der er på kirkegård fra middelalderen. Men jeg synes, med de her undersøgelser, med andre undersøgelser, jeg har læst, så synes jeg ikke, man kan påstå, at det er en tommelfingerregel, at der er en kønsopdeling, hvor man siger, at kvinderne ligger nord for kirken, og mændene ligger syd for. Det er der ikke i det her tilfælde. Det er til det med afgrænsningen. Fordi en kirkegård er som regel afgrænset af et grøft. Det kan også være et hegn, men der skal i hvert fald noget til at markere, at det her det er et særligt indviet område. Det har forsøgt at sammenstykke ud fra, hvor der er, hvor begravelserne hører op selvfølgelig. Men også hvor der er spor af grøfter. Vi har nogle af de bedste spor, dem har vi herovre mod øst. Hernede mod syd har vi stort set ingenting. Og sporadisk har vi noget herovre mod vest, og så lidt mere her mod nord og også herovre. Men det vi kan se, det er, at kirkegårdens afgrænsning faktisk veksler. Så
Den her store brunlige streg, det er den tidligste. Det er der, hvor Sankt Knuds Kirke ikke er bygget endnu. Så der mener jeg, at man kan argumentere for, at kirkegården faktisk har strakt sig her, for det betyder også, at kirken kommer til at ligge cirka i midten på den her store kirkegård. Men det er meget usikkert. Det er sådan et bedste bud. Så har vi kirkegårdens afgrænsning efter domkirken bliver bygget, den grønne her. Den er jeg noget mere sikker på. Og så er der den senmiddelalderlige afgrænsning, som går her, og som nok er den, vi kan være mest sikre på. Men pointen er, at sådan en grænse faktisk ikke ligger fast, selvom man skulle tro, at det må sådan en gøre. Men det gør den ikke. Og det sjove ved det er sådan set, at heroppe, der havde vi et par begravelser, hvor man i første omgang tænkte, jamen de må være begravet uden for kirken, altså i uindviet jord. Men hvis man åbner sit sind for, at en kirkegårds afgrænsning kan flytte sig, så ligger de lige pludselig inde på kirkegården, men bare på et tidspunkt, hvor kirkegården har en anden udstrækning. Så det er forklaringen på kirkegårdens udstrækning. Så kan man også undersøge begravelserne for nogle andre ting, sådan noget som, er der forskel på altså køn, som jeg lige har nævnt, det er der så ikke her. Er der så forskel på status, altså kan man se noget ud af begravelserne, og der kunne man jo kigge på sådan noget som, hvem er begravet i en kiste, hvem er begravet i sådan en teglsat grav, og hvem har ingen kiste med sig. Og der må man bare sige, at gravene her er utrolig ensartet. Altså, alle er virkelig lige i døden, og det kan måske hænge sammen med, at her i den tidlige del af kristendommen, der går man sådan meget systematisk til værks, at og sådan noget som begravelser er institutionaliseret, kan man sige, og ensrettet. Så det er ikke op til den enkelte, hvordan man vil begraves. Det bliver gjort efter et fast skema. Sådan kunne man vælge at tolke det. Det, I kan se her, først så kan I se silhuetten af de tre kirker her, ikke? Og så er der nogle brune pletter, det er kistebegravelserne, og så er der nogle grå pletter, det er dem, hvor der er tegl eller sten på en eller anden måde, der markerer graven, som kunne være sådan en statusmarkør. Og hvis man sådan laver en cirkel, der angiver et 25 meter fra kirkens centrum, kan man så se en forskel, fordi man siger, at det at blive begravet tæt på kirken, det er en statusmarkør, altså høj status, og længere væk fra kirken, det er så knap så høj status. Der er en lille tendens der, at vi har flere kistebegravelser tættere på kirken, altså per kvadratmeter, end vi har længere væk. Men den er så utrolig lille, at jeg vil sige, at der faktisk ikke er den her statusmarkør. Så har vi en anden type begravelser, og det er det, vi kalder trækulsgrave, som er sådan et fænomen fra 1100-tallet, måske længere tilbage, som også kan være et tegn på, at det måske er munke eller folk med en særlig status, der er begravet der. Det er et fænomen, vi bedst kender fra Lund, for eksempel. Så dem har vi også nogle stykker af, og det kan være sådan et forbundet med en tanke om aske og genopstandelse og sådan noget. Men det er lidt et mysterie for fagfolk også, hvad det egentlig handler om. Så har vi nogle få særlige grave. Og her oppe ved den blå markering, der har vi en grav. Og jeg skal lige advare om, at der kommer billeder af skeletter her. Så hvis man ikke bryder sig om det, så er man lige advaret. Men en grav med en person, som har haft en mønt, som er lavet om til et smykke med sig. Det er altså meget sjældent, vi ser noget i gravene. Man er jo kristne, så man har ikke gravgaver med sig. Og den her mønt, det er en Knud den Store mønt, som er lavet om til smykke. Jeg har lige et billede af, hvordan sådan en kan have set ud. Eller vi tror, det er en Knud den Store mønt. Vi venter lige på en endelig bestemmelse af den. Men det kunne det godt være. Og så er der en forbindelse til begyndelsen af 1000-tallet her igen ved den grav. Og der kunne I også se, at graven var skåret af, altså af en yngre grav, der ligesom har fjernet noget af den her grav. Og en anden, eller et par andre begravelser, vi lige kan zoome ind på, det er heroppe i det her hjørne, oppe ved den blå cirkel, hvor vi har to begravelser med pilgrimsmærker. Og et pilgrimsmærke, det er sådan noget som den her, for eksempel en muslingskat med to huller i, som har været syet på for eksempel en taske, eller på tøjet, eller en kappe, som har været med i graven. Det her, det er ikke fra Odense, det her billede. Det er fra en anden udgravning, men
Men det er sådan cirka, det er fundet. Og det er altså tegn på, at man har udført pilgrimsfærd, i det her tilfælde til Santiago Compostela. Så har jeg også kigget lidt på, hvad for nogle andre aktiviteter man kan se på kirkegården. Altså er der foregået andre ting end bare begravelser? Og en af de ting, man kan undersøge, det er jo, om der er spor af sådan hverdagsaktiviteter, som har kastet et eller andet af sig. Og man kunne kigge på keramik. Hvad finder vi af keramik på kirkegården? Og vi finder faktisk en del. Og om det er udtryk for affald, eller om man ligefrem har lavet mad, det er tvivlsomt. Fordi der er faktisk ikke så meget. Og det der er, det ligger her i periferien. Og jeg har jo lige sagt, at grænsen til kirkegården, den flytter sig. Så det her, det er formentlig affald fra de tilstødende matrikler, der er endt her på grænsen. Og mens det vi ser her rundt omkring, det kunne jo være, at man har bragt noget jord ind for at jævne nogle huller eller et eller andet. Og hvis man ser på det store billede sammenligner med, hvor meget keramik vi har fundet. Jeg skal lige forklare, at det her det er sådan nogle heatmaps, hvor man kan se, de enkelte prikker viser en opsamling, og farven viser, hvor meget keramik der er. Så kan man se, at det forsvinder, det her nede på kirkegården. Og at der er meget mere af det her op i det bebyggede område. En anden ting, jeg har kigget på, det er sådan noget som metal. Arbejde. Har vi noget af det? Og der har vi også nogle koncentrationer. Især den herinde, den er egentlig ret interessant. Fordi med udgravningerne af de ældste, altså trækirkerne, der fandt man faktisk en klokkestøbegruppe herinde, hvor man altså har støbt kirkens klokke. I kan se en rekonstruktion af den her. Så det er formentlig det, vi kan se. Og igen, hvis man sammenligner den her metalforarbejdningsaktivitet med aktiviteten i det bebyggede område nordfor, så forsvinder det nærmest. Så konklusionen er nej, der er ikke andre aktiviteter på kirkegården end dem, der relaterer sig til kirkebyggeriet og begravelserne. Så det er sådan, det ser ud umiddelbart. Og nu løber tiden. Jeg håber, I har tid til at hænge på, så vi også kan tage spørgsmålene. Så jeg vil bare lige kort opsummere her, at vi starter altså med en kirke og en kirkegård. Og så lever den en meget omskiftelig tilværelse efter middelalderen, først som lenshyldningsplads og torv, siden som trafikknudepunkt, og nu under ombygning som byggeplads. Der er et billede her fra webcamet i går, hvor I kan se, at pladsen igen er ved at tage form som et torv eller en samlingsplads. Og det her billede er sådan set en model for, hvordan det skal komme til at se ud i sidste ende. Ja, og med det så vil jeg høre, Maria, om vi skal samle op på nogle spørgsmål. Ja, det synes jeg. Nu skal vi lige lidt længere tilbage i tid. Vi starter lige på kirkegården, hvor vi jo egentlig sluttede med René, der spørger her. Var det på Sankt Albanekirkens kirkegård, at Knud den Helliges dræbte mænd er blevet fundet? Ja, så i parentes, op ad Sankt Knuds Kirke. Jeg tror faktisk ikke, at vi har fundet Knud den Helliges dræbte mænd. Altså, der findes en tavle, som blev fundet i den her, da skrinene blev indmuret i domkirken, og man genåbnede den. Der fandt man også en tavle, hvor de her 17 hirdmænds navne stod på tavlen. Og de er også ramset op, så vidt jeg husker, at det sådan, det hænger sammen. Og så er de også ramset op i krønningen. Men deres fysiske rester, dem har vi ikke. Nej, men jeg er interesseret i, at hvis René, hvis du kan huske, hvor det er, du har oplysning fra, så vil jeg da gerne vide det. For det mindes jeg ikke at være stødt på. Desværre. Ja. Godt, og nu skal vi lige lidt længere tilbage, fordi Sara, hun skriver her. Hej, jeg har et spørgsmål, om der er fundet rester af en gudehov et helligt sted omkring nogle af kirkerne. Som historiearkeolog interesseret har jeg ladet mig fortælle, at nyere kirker ofte er bygget på vikingernes gudehov. Ja, det er der ikke i Odense. Er teorien egentlig, at det hører til nede på Nonnebakken i det her tilfælde. Og det kommer så af, at man på nogle af de andre ringborge har fundet
aktivitet, som knytter sig til en førkristen religion. Så det er sandsynligvis dernede, man skal lede, hvis man skal finde den slags aktivitet. Og problemet er også, altså man kan jo ikke udelukke, at det har været der. Fordi I kunne se, hvor altså, med alle de her forstyrrelser og byggearbejder, så er det jo virkelig svært at udelukke, at det har været der. Men det er også svært at forestille sig præcis, hvad det er, man skal kigge efter, faktisk. Men indtil videre er der i hvert fald ikke fundet noget, og jeg tror heller ikke, at vi kommer til at finde det, for jeg tror, det er nede ved Nonnebakken, man skal lede. Ja. Ja, jeg skal lige se og følge med. Ja. Jeg har lige nogle flere spørgsmål, der kommer her. Det er Michael, der skriver her. Når du nu nævner, at høj status ofte blev begravet tæt på kirken, og lavere status længere væk, men ikke nødvendigt i denne kirkes tilfælde, var det så normalt, at man havde ret til at blive begravet på kirkegården så tidligt i kristendoms udbredelse, eller var der stadig hedenske begravelser blandt folket på det her tidspunkt? Altså jeg tror, at når vi er i 1000-tallet, så tror jeg ikke, at der er hedenske begravelser mere. Der er nogle kirkegårde, blandt andet på Bornholm, hvor man har kirkegårde, hvor der både er hedenske og kristne begravelser samme sted. Og det ser vi også i Sverige, men vi ser det ikke andre steder i Danmark, at man har begge. Så det er meget sådan en overgangsting, og måske også ældre end en Albani kirke i Odense. Så det vil være, altså man skal nok forestille sig, at Albani kirkegård, nu sagde jeg, den var stor, den er cirka 120 gange 60 meter, der hvor den er størst. Og den har formentlig skulle rumme kristne fra andre steder. Altså den har været sådan lidt en samlingskirkegård, fordi landet jo slet ikke var dækket af kirker på samme måde, som det bliver det senere i middelalderen. Ja, så der er altså eksempler, men jeg tror, at Albani kirkegård er for sent til, at det er tilfældet. Og som sagt, så er der jo ikke nogen af begravelserne heller, der er ikke kristne. Jeg håber, det var svar på spørgsmålet. Ja, så er vi faktisk igennem spørgsmålene, men vi har lige fået en kommentar her, som jeg kan kun se det fra en, der hedder Michael. Ja. Men jeg tror måske, det er vores kollega, som skriver her angående de her hirdsmænd. Ja. Og han fortæller, at i 90'erne, der har man faktisk fundet en gruppe grave, som man i begyndelsen mente var Knuds mænd. Men det er altså en tolkning, man er gået væk fra igen. Okay. Yes. Så må jeg snakke med Michael i morgen og få opdateret mig på den historie. Den har jeg simpelthen ikke stødt på, men det, så blev jeg klogere. Det er godt. Men ellers så tror jeg, vi er ved at være igennem det hele. Ja, men så er der vel kun tilbage at sige tak for i aften. Og det her, det var det sidste online foredrag i den her omgang, men vi vender tilbage i det nye år med en ny række foredrag. Tak for i aften.